skole så meget. Oh my god, der er en lortenød derovre. Ej, oh my god, du ser lidt grim ud. Au! Au! Haha, Hvorfor slår du mig? Au! haha. Du er nød. Det er sjovt. Jeg går hen og siger det til læreren. Okay, haha, jeg går nu. Hun er altid så irriterende ved mig. Og hun er så grim, hun der. Okay, jeg skal bare lige hen og tage nogle tips. Så driller jeg hende bare, om jeg har de der tips. Og hun skal altid være så irriterende ved mig. Altså, hun drømmer mig hele tiden. Haha. Hun ser virkelig grim ud. Hun er nødtist. Så en dag har jeg taget nogle tips. Så skal jeg overdrille hende. Det er kommet til at blive godt. Prøv nu, der tager evigt. Okay, nu er vi der ved skolen. Oh my god, det er den der nerd igen. Hej nerd, vil du have nogle tips? Må jeg virkelig få nogle tips? Ej, tusind tak. Nej, du må ej, nerd. Haha. Lad være med. Hvorfor godt? Du skal jo være i skole. Prøv at se, jeg har de her tips. Nam, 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 det smager virkelig Det godt. kan jeg da også godt få. Hun skal altid drømme. Og du må altså ikke slå mig, for det gør virkelig ondt. Ja, ja, og jeg er ligeglad. Aha. Og så slår du mig. Haha. Au! Au! Du ser virkelig grim ud. Det gør virkelig ondt. Og jeg sparker dig nu. What the heck, du er så klam. Jeg kan ikke lugte bøtter. Jeg skal skynde ind i badeværelset. Hvis jeg Åh, ikke det siger, så stinker kommer du ind og driller derinde. mig i toilettet, okay? Mm. Oh my god, hun ser virkelig grim ud. Hun er også virkelig ulækker. Okay, jeg tror på den er væk. Siger, så putter du mig ned i toilettet, okay? Nød hende. Oh my god, nu går jeg ovenpå. Hvor er der toilettet? Oh my god. Au! Nej, au! Haha, jeg putter den ned i toilettet. Haha, nød. Så fint. Du står så flot. Okay, nu skal jeg bare lige gå Du kommer tilbage. ind i det. Okay, nu skal jeg bare lige gå ind igen. Se, jeg virkelig grim ud. Ja. Aha, ja. Bare fordi at du er mega klam, og du er også virkelig grim. Au! Det gør virkelig ondt. Hej, nerd. Haha. Du føler sådan. Haha. Nerd. Vidste du det? Det skal jeg på. Det er derfor, der er hul. Seriøst? LOL. Oh my god, jeg kan næsten ikke engang gå, for den må dræbe mig. Ha, du er helt dræbt ned. Stå lige stille, jeg har en gave til dig. Tak, tusind tak. Pup. Haha. Nerd. Au. Haha. Jeg kan se det ondt.
Nej, jeg følger hele tiden efter dig og slår dig. Okay, fint. Jeg skal nok lade være med. Så nu bliver gammel. Du kaster en ball på mig igen. Au, lad være. Og nu slog du mig. Du skal altså lade være med at slå mig, for det er så virkelig irriterende. Nej, bare fordi du er nørd, og du skal se smuk ud ligesom mig, sådan, så jeg lader være med at drille dig. Jamen det mindste er klogere end dig. Ja, men hvis man er klog, så er man endnu mere dårligere. Her til den. Nej, man er ej. For det har noget at gøre med ens personlighed, så jeg er ikke dårlig. Nej, stå lige stille. Jeg har en gave til dig. Tak. Har du virkelig en Nu får jeg dig ned i toilettet. Gå så ind i toilettet. Nej, lad være med at drille mig. Så gå ind i toilettet. Au, du bliver ved med at skubbe mig. Sådan der, nu skal jeg lige ind i toilettet. Og nu flosser jeg lige. Dyt, sådan der. Oh my god, hvad du skriver. Ja. Sådan der, hej. Nu er det tid til at skal have noget mad, fordi jeg er ked af det. Oh my god, hun ser virkelig grim ud. Nu går jeg hjem. Okay, dig. Og nu skal du se flot ud, ligesom mig. Lucien, jeg er ved at tisse i min bukser. Du sidder bare på din telefon. Nu skal du se flot ud, Du ligesom sidder mig. bare på din telefon. Kom nu. Hun ser virkelig grim ud. Og jeg ser endnu mere flot ud end hende. Oh my god, hun er så grim. Hun er så irriterende. Jeg er lige glad, hvis hun kalder mig for irriterende. Nu går jeg hen til mit hus. Når jeg har engang ikke nogen hus, så kun 10 minutter. Okay, lad mig lige lege med det her vand. Ui! Hun er så dårlig til det. Hvis hun er smuk, og så er man endnu flottere. Oh my god, så må jeg følge efter mig. Hvem er overhovedet ham der? Hvorfor følger han efter mig? Oh my god, gå så væk. Hjælp! Oh my god, gå du væk. Ved du hvad, jeg tager bare en bil. En sejbil. Oh my god, gå nu af. Isabella, er du klar? Oh my god, han er så irriterende. Hvad nu tager jeg en skyder. Ingen må vide det her. Så som en bombe. Gå så væk fra mig. Nu går jeg tilbage til skolen. Hej nerd. What the heck? Lucien. Hvad du laver? Hvem er det her? Er det dig, der driller mig? Ja, og jeg har endnu smukkere end dig. Okay, og jeg er ligeglad. Jeg er også ligeglad nerd. Okay, så hvad er det? Vil du selv? Vil du se min seje bil, eller hvad? Du Kom. er sat blå, og jeg er ligeglad med din bil. Ja, prøv at se den. Oh my god, hvor er den? Prøv at se min bil. Okay, og prøv at
Ja, og hvad så? Ja, hvad så? Prøv at se min scooter. Hvad? Og jeg er ligeglad. Ja. Nerd til. Og du er også nødt. Okay, skal vi bare være bedste venner? Jeg er ligeglad. Er det Nope, ikke, hvad jeg vil siger? ikke være bedste venner. Okay, så skyder jeg det bare. Oh my god, det er bare en falsk skyder. Nej, det er. Prøv at se, der er en bombe. Haha. Ej, det var meget sjovt. Jeg ved ikke, er det fordi, jeg har jo endelig lys. Nej, det har jeg da også. Nej, du har det. Jo, du har. Jo, prøv at se. Prøv at skyde mig. Nej, fordi at du burde bare komme i fængsel. Nej, det gør jeg. Ja, det burde. Nej. Haha. Og du snidte mig bare, det ved jeg. Der er en, der har jo endelig. Jo, det har jeg. Skal der være tips plus? Du er så dum, Chase. Ej, jeg er lidt glad. Okay, Men jeg har faktisk noget at vise dig. Kom lige her. nej, du kommer bare til at skyde mig. Nej, der er ikke. Det er efter mig. Vi skal godt være venner. Har du en bil, så? Fint. Okay, jeg kan godt lide dig. Tak. Har du en bil? Nu er Okay. bag min bil. Hvorfor taler du så mærkeligt? Undskyld mig. Det gør du selv. Undskyld. Undskyld selv. Oh my god, han følger efter os. Han er forelsket med fisk. Okay, så der. Nej, du kommer bare til at bane mig. Du gør bare så, du kommer. Så er det mit hus. Jeg bruger min der lagt på spil. Nej, du gør ikke. Kom. Isabella, hun siger til, når du baner mig. Okay. Altså, kom og se det her. Jeg ser ikke ven. Ja, jeg er også ligeglad. Jeg er ligeglad, hvis du skyder mig, Chase. Jeg har bare en... Jeg er ligeglad, hvis du skønner, for jeg giver dig. Ja, ha. Ha. Jeg griner ikke lige så meget som dig, ja? Ja. Yep. Sidste. Nej, jeg kan med lave en YouTube-video. Alle. Så siger jeg hej alle sammen. Jeg har verdens største. Oh my god, nu er vi spawnet på grund af dig. Jeg kan stadig komme ind til dit hus, bare lige så du ved det. Ja, men så kan jeg bare hoppe rundt, så du med til mig. Stakkels den hund, der skal have lugt til den. Ja, Du har i hvert fald ikke været. jeg er også ligeglad, hvis du kører foran mig. Ja, hvorfor lyder du så mærkeligt? Du lyder virkelig grimt. Bare sig nogle grimme ting, bare fordi jeg er ligeglad. Ja. Hallo, kan du lige komme over til det her skilt? Jeg skal bare lige skrive noget til dig. Tryk hvad? Grund af, at du vil bare slå noget grimt. Ja, bare komme herover til mig. Okay, hvor er du henne? Okay, jeg er herovre. Jeg er lige ved siden af dit bil. Jeg er lige ved siden af dit hus. Kom over til mig. Oh my god, ikke den der grimme bil. Du har selv spundet den der grimme bil. Okay, du skal bare se, hvad jeg skriver til dig. Jeg ved bare, at du skal skrive grimt, så jeg er ikke glad. Ja. Okay, du skal bare se, hvad jeg skriver. Og jeg er glad. Nej, jeg skal bare lige skrive det. Bare slappe af. Du har om det. Jeg har sagt. Jeg tager lige et foto. Er jeg lige glad, det kan jeg. Ja, jeg kan også skrive dog. Okay, skal jeg vise dig min... Jeg har dog også en telefon. Prøv at se. Og jeg er lige glad. Det har jeg. Ja. Jeg har en iPhone nummer 100. Og så er jeg lige glad, for der findes engang en. Jo, der går.
Der findes en iPhone. Jo, det har jeg selv lavet. Den har iPhone. Det er en 100 år. Men den kan gøre det. Du kan ikke tage mig. Haha. Ja, på 2 måneder. Du kan ikke bane mig. Hvad gør mig? Er du helt sikker på, at jeg kan det? Ja, hvis jeg bare går ud her, når jeg gider at tale, og kommer bare til at bane mig. Og jeg er ligeglad, loser. Er jeg ligeglad? Ja, ja. Er jeg ligeglad? Ja. Han vil bare flise. Nej, jeg gider ikke at give dig mine skyer dog. Er jeg ligeglad, for jeg kan også få en skyer? Ja, ja. Den har jeg dog også, den har bil. Skal jeg så det den Er jeg ligeglad? Ja, ja, hej. Nerd. Hej, jeg er glad for det. ved jeg ikke. Ja, ja. Jeg kommer bare til at bane dig, når du kommer hen til mig. Okay, det er meget godt. Bare kun i min hus, så er jeg ligeglad. Jeg har banet dig, så er jeg ligeglad, hvis det baner. Ja, ja. Jeg er dog også ligeglad, hvis du baner mig. Ved du, han får? Ja, og gå så væk. Julie. Hvor er det din hus snart? Ja, det er de der hop. Der er kommet ind Kasten med det der. Okay, hvor er du henne? Så skaller han sig. indenfor. Og jeg lidt grin mig, det tror. Hvor er du indenfor? Okay. Jeg prøver lige at finde dig. At det ikke. Oh my god. Men altså, hvis hans led begynder, så bliver han jo aflevet. Fordi det bliver jo aldrig gået igen. Jeg er ligeglad, hvis du er inde i mit hus. Jeg er bare rolig, jeg redder dig. Ja, ja. Jeg har også nogle flere penge. Okay, jeg har flere penge på grund af, jeg har et penge. Ja, ja. Jeg har 170 penge. Prøv at se, jeg har en tips. Og jeg har også haft tips. Oh my god, jeg er ligeglad, hvis du røvede mig. Hvad var det, du gjorde til mig? Ja, jeg er glad for dig, så kan de ved med at redde dit hus. Gør det til mor. Gør det til mor. Gør det til mor. Jeg kommer lovligt til video. Lav mor. Skrid. Okay, men så slet jeg bare huset, så du kan ikke få det. Siger det ikke bare Isabella, du snakker med? Vær nu stille. Okay, jeg er ligeglad. Jeg har bare nogle flere penge. Prøv at se, hvor mange penge jeg har. Okay, prøv at se det her. Det har jeg dog også. Prøv at se. Og det har jeg også. Ja. Jeg har 170k. Og jeg har jo endelig. Det har jeg dog også. Men du sagde lige, du havde 170k, så det har du ikke engang. Jo, jeg har. Prøv at se, hvis jeg bare gør det. Prøv at se, hvis jeg bare gør det mange gange. Prøv at se, så har jeg jo endelig penge. Prøv at se. Du har kun 3 kroner, det kan jeg selv se på din billede. Nej, jeg har. Det er bare Du ved... tager dem bare tilbage. Så er jeg det. Nej. Oh my god, der er en lort af det. Okay. Isabella, Det er også længere lade den her YouTube. okay, hej, men vi faktisk venner virkelig hun i går, Isabella. Ja, det var bare for en YouTube-video alle sammen. Så nu Ja. kommer der en grim stiv, så lige nu vil vi bare i banen. Så Okay, vi vil hej. Vi vil bare lige sige hej til jer. Jeg skal lige finde den vinke-emoji. Okay, lige meget. Jeg kommer sådan her. Hej. Hej. Hej, Elsa. Hej, Elsa. Ha' en god dag.